Halløj, og velkommen tilbage til Troll Escape nummer 2. Og dengang der spillede vi med Isco og Nufi, og der var lidt tekniske problemer den gang, fordi den der crazy bug med, der lige pludselig var en time tilbage, den kom igen et par gange, så vi var faktisk i gang med at spille det her map 4 gange. Det var så, altså, hvad kan man sige, 4. gang, eller 3. gang, eller 2. gang, altså der havde vi jo prøvet det, så vidste vi, hvad man skulle, så det var hurtigt nok, men det var stadig træls, at man skulle tage ud og til at klare en masse igen, for at komme tilbage, hvor man var, fordi at lige pludselig siger, hey, du har en time tilbage, og så kommer zonen, og der er en halv time tilbage, og så, ja, jeg er ikke stor fan af det, det er jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det. Langt som den har gjort det, den gør den pludselig igen. Det er lidt irriterende, men ja, sådan er det. Det var hyggeligt, og det var grineren. Ja, I får nogle klips af det her. Det er det her, skal nu, det har du ikke, har du? Nej, okay. Okay, det var fordi, at vi spiller noget, der hedder Troll Escape, og så Majis kunne vi have sådan en trolleskin på. Men der må du bare være ham der, den mærkelige dreng i klassen, der lige har et andet skin på. Det er okay. Der skal der også være plads til. Skal der plads til alle sammen? Og hvis der ikke er plads til det her skin, som jeg har på, så er der jo ikke plads til nogen. Det er faktisk rigtigt. Hot yes. Game UI, og så tager mini med bag. Det er bare sådan, når det er sådan en escape... UI. Når det er sådan en escape map, som man ikke kan snyde og se... Det er en lille monkey man. Ja, det er. Ting. Wala, bing, bing. Jamen er der nu... Var der det sidst? Jeg kan ikke huske, hvordan det var. Der var et eller andet hemmeligt level, men jeg kan ikke huske, hvordan det var ledes. Okay, vi går over her, og så må vi lige se, hvordan det var ledes. Vi håber... Man kan trykke tab. Ja, der kommer mappet ikke op. Jo. Det tror jeg ikke. Gør det. Yes, du kan prøve at trykke tab nu. Ja, lige nu er jeg starte en game, jo. Det er sådan, vi loader, ikke? Jamen, vi er da stadig inde, det kommer op. Jeg kan ikke tab. Tab, så kommer jeg ind i inventory. Okay, hvis jeg trykker M, så... Okay, det nu må jeg ikke trykke på, så. Ja, jeg trykker. Hvad skal vi se nu? Jamen, vi skal finde ud... Hvad står der her? Vi skal kaste den i skraldespanden. Der er sikkert... nej. Der er sikkert en eller anden... Vent, kunne jeg skade jer, eller I sgu? nej. Nej, det kan vi nu ikke håndtere. Nej. Nu fik. Nej. Der stod noget. Ja, der stod lige her. Lige her, hvor Nufi han prøver at dræbe os. Der stod... vi skal kaste i skraldespanden. Wait a minute. Nufi. Nej. Nufi. Det er derfor, jeg kaster på dig. Wow. LOL. Jeg prøver at ramme skraldespanden. Der er flere skraldespanden. Jamen, jeg ramte skraldespanden. Wow, du cancelede mig. Ej, det var faktisk kæmpe sjov joke. Hvad siger man? What? Okay, der var en trap. Der er masser af traps. Hvorfor bliver jeg ved med at putte min ord? Wait a minute. Jeg prøver at lige se her. Sorry. Hvis han var troll, så må jeg også troll. Det er også garbage, men der står det i den forkerte garbage. Der kommer sådan nogle tekster. Siger han noget ham her så? Næh. Wait a minute. Kan man? Why are you saying Elsa? Kan man stå her? Oh. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Wait, what? Det så mærkeligt ud på min skærm, det der. Jeg er allerede forvirret. Det er ikke godt, når det er level 1, det her. Take out the trash. Altså, der er den der... Jamen, nu bliver du ved med det der, Nufi. Hvorfor er det her forkert garbage? Det forstår jeg ikke. Der er en walkthrough på en YouTube-kanal. Skal vi ikke se det? Ej, vi skal lige... Jeg tænker, vi skal lige prøve først selv. What do you mean? Men det kan godt være, at der er et eller andet... eller Nufi. Wow, okay, hvordan kunne du finde på at gøre det der? My god. Man... Jeg er forvirret. Eller inde i de her. Kan der være et eller andet? Kunne det være, at man skal stå bag det der ramme ting? Okay. jeg tror, der skal ikke noget, så du ramme. God timing. Jamen, den ville kunne ramme derfra. Hey, wait! Ej! Drenge. Kan I se den? Nå, den lille der. Man. Det var sgu da også det, jeg mente, da jeg sagde det andet der. Der tror jeg måske lige... Er der flere af dem, tror vi? Eller åbne den noget her nu. I will go i... Jeg tror måske, der... Jeg faldt igennem væggen. Wait, what? Jeg synes, jeg kunne se noget igennem den der væg. Ja, det er der. Ja, det er der også. Very nice. Skal vi op? Ja, vi skal op. Du skal lige bait trappen. Nå, jeg gik nede. Fuck. Sådan der. Oh. Wait. J-baitet. Måske skal... Er det den... jeg tror... Wow. What? Jeg tror måske, vi er på trollet der. Okay. Okay, så det kan være, der åbner flere veje end den. God værkstedsume. Ja, det er det. Derovre kan vi jo ikke ramme fra deroppe bagved. Kønne, det er dig! Kønne!
altså, er du jeg kommer over til trollen her, men som sagt, ja, der er bare en nisse herovre også, så den... Ikke sådan den her væg, der over trapsene? Nej, her, for eksempel, nej. Hoppe ind nu. Oh, okay. Wait! Drenge! Nej, det er også en trold. Oh my god. Hvorfor er du igen? Prøv at... Nej, wait. Det er en anden trold, det her. Det var den! Jeg vil teleporte over til næste level. Bare gå hen til ham og kramme ham. Hvad? Vi skal ind i ham, Muffy. Giv ham en ordentlig krammer. Det er lige... Nå, om bag ham? Hvad mener I om bag ham? Bare kan gå rundt og kramme ham. Så løb ind i ham. Og kramme ham. Løb ind i ryggen på ham. Nej. Han havde en lygte ham der. Det var ikke ryggen, det var røven. Så det er ligesom om, at... Nu vil jeg kalde det trolde. Det ved jeg godt, det er nisser. Der var et eller andet. Det var det. Men det er fucking trolde. Hvis de har en lygte, så er det måske et godt tegn. This looks too easy for me. Okay. Der er også en trold der. Nu tjekker jeg lige noget, bare lige for at gøre det. Jamen, han skal om bag ham, det ved vi godt. Jamen, hey. Han er ikke... Han er en lanterne, den er en lille gnome, en lanterne helt hernede, det er jo her til højre. Hvorhen? En lanternativ gnome. Wow. Ja, det er, hvad er det her? Hvad er det her? Åh, der! Åh, på den der. Ja, det skal måske ikke pikke af hinanden. Åh, man kan gå igennem den her trap. Skal vi ikke gøre det? Bare en trap mere. LOL. Okay. Fake war... Nej, what? Er der flere traps derhen, ikke? Det er sådan lidt forvirrende, det hernede faktisk. Ja, da. Hey, wait a minute. Jeg har fundet en gnome med en lanterne. I am a gnome. Gnome. Jeg trykker på en knap, dreng. Drenge. Min knap, den aktiverede den der. Der er checkpoint. Survivor gain, ja. Ja. Dør vi en trap nu? Yeah. Yeah. Oh. Der kan ikke være, jeg har fundet... Ja, okay. Løb mod venstre. Jeg har fundet en lille vej. Det er de alle sammen. Ja, du skulle lige teste den, Isko. Hvorfor er der sådan nogle... Hvad er også chancen for, at du bare løber? Er det rigtig sted første gang? Ah, det... Wow, okay, jeg spurgte bare at grief mig, Isko. Hvad er det for noget? Ligesom jeg kunne finde på at gøre det mod dig. Ligesom jeg kunne finde på at gøre det mod dig. Ja, nu føler vi os lige gode. Nu er fanden tyk. Der er to veje. Jeg går mod venstre. Så går jeg mod højre, hvis jeg blot hoppe. Er den dødelig? Dør man den her? Nej, wait. Der er en rigtig gnome her. Nej. Wait. Jeg tror G for edit. Og så må jeg ikke edit. Altså, der er færre hop over til Kønne, men jeg tager den over til Isko. Jeg føler lidt, at Kønne kan ikke blive ved med at finde de der veje der. Nej, så heller ikke. Hvad skal jeg gøre her, kan jeg så fortælle? Jamen, er det også bare et rum med en gnome? Eller den vej? Let's go, yes. Eller den vej? Eller den vej? Nej. Så kan vi starte. Hvorfor er det sådan ikke et danseskilt? Det... Okay, wait a minute. Jeg trænede ned i hjørnet. Okay, oh, jeg... Kan du se den? Oh, shit. Oh my god. Det er ned i hjørnet. Ja. Go! Drenge, jeg er kommet til at snyde. Men... Vi er også lidt dumme, faktisk. Men så det der skilt der, ikke? Jeg har bare aldrig over til venstre. Jeg tror, at Death Barrier, den skulle gerne være væk nu. Hvad gjorde du? Vi skal have videre. Jeg dansede ved siden af gnomen. Nej, det er den ikke, så det er måske den anden. Den sagde noget. Sand. Wee. What the... Okay, det var... Vidste jeg godt nok ikke, der var en ting. Hvad er det her? What? Jeg kan ikke bare hoppe over den første. Ja, det går. Jeg tror, du skal sådan indpulse lidt på væggen, så du får et boost i ryggen. For helvede. Wow, Fortnite Pro. Ja, det... Fortnite Pro'en fucker op. Og så er der Isko, der stokkede så meget med indpulse sidst, og nu er det mig. FPF, mand. Fortnite Pro fucker op. Åh, den der. Op. Ja. Er der checkpoint her? Okay, tager vi en hver, eller hvad? Ja, det er spændende. 3, 2, 1, go! Wait. Jeg kom tilbage til level 3. Til level 3? Jeg kom i et nyt rum. Der er toilet herinde. Nå, det er præcis det samme sted. Ja, I er præcis. Nej. I er det samme sted. Nej, prøv at komme tilbage. Så nu man videre. Så vi alle, så man tilbage til start, så det gør man ikke. Så man tager fire. Man tager midten. Det var det, jeg sagde. Jeg gav det rigtigt. Det var her, jeg var før med toilettet. Ja, men så skal vi videre herfra. Hvad gjorde du så før, Kønne? Hvad gjorde du? Jeg tror, vi skal den her. Næh. Jo, der er en tættebams. Ja, der kommer nye ting hele tiden. Okay. Så du skippede bare et level før? Ja, det er åbenbart, ja. Okay. Det er... Det kan kun være her. Ja, jeg skal lige... Sådan. Det kan kun være i midten, altså. Hov, der er også en der! Det er den... Wait, what? Nej, what?
Hehe, der er en gnom. Det er bare en form, det her. Bo. Ikke slå gnomen i hvert fald. Nej, der er lige med en snyder ved at gå ud til højre. Only use this level skip if the button doesn't work. Okay, så vi skal finde en knap nu, gutter. Jamen, er det den her? Nej, det vil jeg få. Åh, oh, I skulle det falde det der. Åh, oh, den laver sådan nogle ting. Hvad laver den? Wait. Spørgsmålstegn 2. Når man kan trykke E på den, hvis man kigger sådan værktøj på den. Jeg skal knappen ikke... Jamen, jeg ved jo ikke, om knappen virker, altså. Nej, det er lidt svært at finde ud af. Der er ikke meget andet i det her rum, end det her jo. Interact. Okay. Flere bandager? Nej. Jeg ved det ikke. Hvad laver den nu? Jo, den skal flere bandager. Den har åbnet den her ting, så vi er videre. Den skal have, skal have flere bandager. Nej, Kønne. Du skal bare gå ind i fem. Nå, for fan. Åh, så tit der er min dum. What? Okay, det ser jeg for... Åh oh, nej, det her det er sådan noget, hvor så må man ikke hoppe på det. Man kan ikke tage den til venstre herovre. Hvor de er oppe i loftet, måske. Nå, okay. Hvad er den mønster? Prøv at se, hvis det er oppe i loftet. Prøv at se, jeg kan godt her. Det der burde jeg være død. Blå og orange traps. Nej, det er tilfældigt, hvordan de bliver. Vil der en lille gnome hernede? Er der en gnome? Tænker vi gør det, at der er en, der helt sikkert bliver her. Sådan hopper jeg. Hvad tænker vi her? Drenge. Jeg har fundet noget igen. Tror det er de røde, vi skal hoppe på. Hvad så hvis I guider mig, så kan jeg guide bagefter? Det skulle vi ikke. Vi skal den anden vej. Skal vi gøre? Og så skal vi til højre. Ja. Yes. Nu er jeg klog. Og så skal vi skal mere til højre, så lige ud. Skal vi? Det går jo, det går bare. Jo, okay. Yes. Jeg synes, jeg kan huske det der pattern nu. Det kunne jeg ikke. Så man skal ikke den vej. Jeg sætter lidt spray her på. Jeg sætter lidt spray her. Kan man det? Ja. Du siger simpelthen venstre der. Det er forkert. I skal ikke lytte til mit spray. I skal bare... Og hvad skulle vi så her? Lige ud igen. Altså højre. Længere frem. Og så lige ud. Og lige ud. Lige ud. Og hvad så? Lige ud igen. Og så... Nej. Jo, det kan du åbne også. Nej. Oh, wow. Baited. Ja. Og så til venstre. Begge veje er fint. Okay. Vi har sgu da snydt på et punkt. Har vi det? Nej, det har vi ikke. Vi er bare ved en bad. Bede du? Okay, jeg må man stå på kuglen, der er rød her? Wait, what? Hvorfor er det? Der er en kugle. Okay, så den er to lige ud. Bum bum. Jamen, men er det... Nu er det bare... Er det så mods... Altså, er det den vej, vi skal gå nu? Nej, bokkerbanen, eller mappet, oh my god. Ja, jeg har fundet ud af det, tror jeg. Vent, jeg ikke hoppe nu, jeg skal lige tælle. 1, 2, 3, 4. Det er en længe. Ja, det er en, Ja. Hvor er en dem der? Very nice. Jeg er jo i rummet! Galt, vi har snydt. Har vi snydt? Jeg tror ikke, det var en drøm. You will go. Jo. Hvad er det? Hvor hænder siger du? Wait, hvorfor døde jeg her? Ja, det er fordi det der er den forkerte vej. Der er sådan en sort hul, du skal hoppe igennem. Nå, wow. Jeg spurgte kun, der kan bedre for mig. Wow. Det er baitet. Oh shit. Der var en kant. wait a minute, hvad den gør. You're not shit, man. Ej, det er bare lige sådan væk, så kan vi lige se, hvor vi hopper fra. That's cheat, man. No, that's no cheat. Yes, no. Man. Jeg er klar på, at jeg lige kan prøve her. Hov. Wait. Jeg glæder. Ja, den lader jeg også. Fand med nogle glade sten. Det er så irriterende, hvis vi dør efter den her. Okay, gnome er der, så skal vi den vej. Nej! Arh, det der stødte vi alle sammen samtidig. Jeg føler, at kønne skubbet mig på en gnome. Jamen, det er godt, det. Altså, den kan man heller ikke se. Jeg er også kønne. Wow, jeg er faktisk ikke så høj, det skal vi ikke gå grine. Det er du egentlig heller ikke, er du? Hvor høj er du nu, Fie? 75. Ja, okay. Jeg er i... 78, tror jeg. Der er altså, mit pas siger 78. Jamen, jeg er 71, og det er så virkelig mit pas, ja. Pas. Jeg skal lige klare den, klare fucking sten, mand! Ja, de er virkelig forværlige. Hvor ned? Nej. Nej. Det er det sygeste, det er det sygeste rage jeg nogensinde har hørt. Det er sådan, man når... Følg med mig! Man når glæden ned. Jeg skal over på den anden. Jeg tror, det er et B-hop, så jeg hopper bare videre med ud.
I did stand there for a long time. I cannot be hop if I stand still, yes. Løgne, det er det, man skal have. Du er det, jeg prøver. Oh my god. Man skal ned under, ikke? Man skal ned under. Det er det, jeg prøvede ved allerførste hop. Jeg prøvede nemlig også. Jeg har ikke prøvet endnu. Men hvorhen man skal ramme præcis dernede, det ved jeg ikke. Suck a big fat dick. Hej. Hvad... Hvor er checkpointet? Ah, ja, sådan... kønne. Ja. Det er altså ikke det der. Ja, jeg tror, det skal derop. Well done, I hope it wasn't... Jeg dør nu. Ja, selvfølgelig. Der er en rift derinde, men jeg går ud fra, at man dør uanset hvad man går derinde. Altså, jeg kom der. Jeg kunne lande i vandet, what? Hvordan tødte du ikke det? Hvordan? Jeg tror bare, det er... Jeg tror ikke, det er Spurion. Der står tønder vagnet ud på den der. Every now and then, I... Jeg skal kigge herind, eller hvad? Og så ind på den der, så ind på den der, så ind på den der, ja. Softies. Der er soft ice. Den kan jeg ikke spise. Så damage, det vil gøre det. Wait! Oh! Wait! Lad os komme bag ham! Yes. Hvordan Oh my god, jeg tror jeg var sådan her. Det... Åh oh, ja, det skal jeg selvfølgelig lige. Du bare lige over det der ting, jeg gjorde første gang før, og ikke det samme. Det er så godt. Okay, what? Gliders? Halv pushbesprækkerne. Det er i to. Ja, men jeg føler lidt, hvis man fejler den, så kan man ikke klare den. Og jeg kan bare tage redeploy. Han løber bare ud over døren. Ah, det er faktisk lidt hyldigt, det der sker der. Spørgsmålet er, om vi, fordi zonen den begynder nok snart, det stille at komme, om vi skal restart med det samme, som vi skal, I skal ikke til at bait traps to gange, så kan jeg bait dem for ham. Ja, lad os gøre det. Jo. I skulle det være rigtig godt nu. Nu er vi jo in this. We all in this together. Det var lidt bedre, hvis du kunne teksten. Ja, det kan man ikke. Det er faktisk lidt bedre uden. Det er melodien, der er god. Du er dum. Ja, du er der. Okay, skid. Ja, okay. Nej! Nej. Og så er en i røven på. Det er speedrun, det her, boys. Nu gør den det fandme igen. Hvorfor spokker spillet så meget? Okay. Så må vi... Jamen, nu har vi en team til det. Ja, så må vi se, hvor langt vi kan nu. Ja. Go. Jeg ved ikke, hvor skal hen. Du skal ned der. Jeg kan ikke komme ned her. Måske... Nej, wait, jeg ved. Måske man skal herover eller sådan noget for lige for at unlock det. Ja. Sådan der, okay. Den her nede, den der kommer lige om lidt, den er så... Åh, man kan følge glide igen, det er smart. Den er nede, så skal man hurtigt til venstre her. Åh, eller så skal man måske lande der og hoppe. Kom, måske en god... Ja, jeg har hoppet, landet her. Og så... Ja, fordi man kan ikke komme derfra derover sådan... Nej, der var et checkpoint heroppe. Åh, man skal lande... Åh, det lyder dumt. Nu får vi played dem selv. Skal jeg ikke hoppe derovre, gør det? Det bliver godt. Kønne ku. Jeg kunne ikke. Fuck. Er checkpoint der, eller? Hvor man checkpoint? Nej, what? Der er masser af checkpoint omkring. Jeg vil ikke lige... Try... Wait. Kønne, hvor langt er du? Jeg er ved sådan en dropper, men jeg er blevet snysten. Men du skal ikke den her vej op. Jeg måtte gerne ramme den her. Nå. Okay. Jeg vil ikke lige... Hvordan kommer du op her? Du kommer bare tilbage der. Kan man... No. Jo, der er traps, og så ja. Oh, it's bad, man. Det går, hvordan en vej igennem en trap. Nej, du... Kom lidt. Hvad står der? Jeg er jækken der. Der står noget der. Maybe you can jump through a trap. Måske kan jeg. Ej, farven til trap. Du er farven til trap? Sådan der, man skal bare op en gang. Kan man op og lande der? Ja, det okay. Bedste i hvert fald. Jeg tror, du har for meget fart, hvis du kommer ned fra op. Jeg prøver seriøst alle andre spørg. Og så skal bare være hurtig. Den her, jeg står... Op til venstre. Og, ja, du skal op og lande, og så stå deroppe ved siden af de der boosters der. 10. Så er du ikke level 11? Jeg står level 10. Ja, så er level 10. Jeg føler den her kran her. Det er lidt egen front. Så er der en masse biler og lidt forskelligt her. Nope. Meget mærkeligt. Der står nope om bag den trappe der. Og der er ikke noget. Hvad er det for en type? Ja, det er rigtigt. Er det button-agtigt, eller er det... Ja, det er rigtigt. Hvad er det, vi skal?
Men er der noget derom? Kan jeg ikke se. Det ligner ikke der noget. Åh, snydeblæs. Ja, ja. Bare lige tjekke om, hvad... Ja, der er lagt noget. Snydeblæs med ja. Det er okay, sgu. The IQ on this team. Hvis vi lægger dem sammen, så har vi pludselig sådan en gennemsnitlig IQ. På 3. Ja, det er godt nok lavt, hvis man har 3 mere. Så har han 0. Har en af nu på 2, er det sådan? Okay. Sindssygt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg jubler over 2. Hvor har en IQ på 2? Åh, det er dobbelt så bare en flyer. Bare rundt og hammer på alt. Vent, der er ikke knap her. Vent, jeg kan trykke E. Du smadrede et eller andet. Jeg tænkte, at blive røde herude. Hvad gjorde du? Der er et lånspad. Hvor? Eller et bouncepad. Ja, der er hul i loftet her, hvor der er en dør. Så skal vi måske have fundet ud præcis, hvor vi skal sætte den. Vent, alle de der røde? Hvor? Hvor? Her, så går vi op igennem den dør. Ja, det tænker jeg også lidt. Altså, der er en trap her. Så ikke lige få lov til at komme op der, så skal du hente. Åh, shit. Der er en grim gnom. Er det en pil? Okay, nevermind, jeg tænkte bare... Der kan også komme i den dør. Er vi godt igennem døren? Do you recognize level 9? Wow! Wait. hvorfor er det nu, fordi altid gør det der? Der var en pil ned, så du gennem trappen. Do you recognize level 9? Oh my... Hvad var der i level 9? Jeg skulle gennem en trap, eller hvad? Jeg ved, I kommer ikke igennem den her. Oh my... Hvorfor? Fordi... Nu fik han hacker lige ved vi fejlede. Eller du fejlede, eller jeg ved ikke, om det var mørkt. Han gik... Gennem den sidste trap, så der var en pil ned, der det var. Ja, men det er også det. Vi skal ned i den der pil. Hvis vi nu går sådan her. Hvad er det, man skal ned i? Ja, oh. Den må jeg lige gå. Kan du gå tilbage til den? Der igennem. Hvorhen? Nej, jeg dør så, fordi jeg lige hoppede ud igen. Altså, det ikke... Hvad for en er det? Jeg ved, hvad man kommer igennem den. Er det bare lige ned, eller lige ned til højre, eller lige ned til venstre, eller? Til venstre. Og du bruger ham bare som base. Ja, ja. Det er smart nok. Jeg nåede fedt ham ikke langt nok. Jeg går ikke igennem igen. Okay. Det ved jeg godt, der ikke var. Fucking Nufi, der har sat en bounce back. Nufi, go! No go! You can do! Okay. Okay, jeg er lavet rigtig dårligt hop der. Nevermind. Det her meget svære, kun. Åh, nej. Jeg skal bare lige hoppe. Det var ret sygt, at jeg klarede den lidt tilfældigt. Det er... Oh my god. Okay. Hey, tak. Jeg venter lige på... Jeg er fejlet. Jeg er fejlet også. Han er jo med. Ja. Hvorfor er det, jeg ikke får langt nok fart på det der? Nej, yes. Det er bare ligesom en ind i den på højre. Ikke mig. Nej. Nå, jeg har også gjort det, hvor den ikke gjorde, men kan vi smadre den igen? Så skal du bare lige blive ved med. Nej. Nej, kan du ikke. Nej, det er det, jeg sagde. Blup. Og så er det sådan, at man gør det. Sådan der. Okay. Nej. Hjem. Okay. Vores checkpoint nu. Videre. Hernede til mig. Så er det mig. Du skal løbe. Please lad være, din idiot. Fik du ikke checkpointet? Nej. Sorry. Go. Nu gør det ikke igen. Jeg er død på grund af dig. Jeg kommer ikke så langt. Jeg kan ikke... jeg var lige ved at løbe ind i den. Oh my god. You have to die again! No. Nu fik... Nej. Nej. Tag den der top. Hvor er checkpointet? Nej, du skal ikke kigge videre, kønne. Hvor er checkpointet? Har jeg det? Der kan faktisk nogen effekt. Jo, yes. Charles, no, nej. Ikke igen. Åh! Oh! Absolut baited! Nå, først buttons, and then find the correct. Sorry. Jeg skulle prøve at se, om jeg kunne slå den der ting, der sidder ovenpå. Jeg er 100 på den der. Den rigtige, den sidder ikke på væggen. Jeg kan ikke se igen. Hvorfor er der en mærkelig luftting her? Hvad er for noget? Kønne, du skulle bare løbe igennem og bait lortet. Nå. What? Jo, man kan. Oh. Der er så traps. The button plant. Jeg kan ikke læse det hele tekst. Der står noget derinde. Press the button between the plant and the arcade automat. Den har jeg trykket på. Nå, nu kan jeg trykke på den. Fuck, kan jeg trykke på den. Nå. Nu skal jeg se, nu står der victory dance herovre. Sofa. Ah. Oh, wait a minute. Ish. Jeg ser ikke mere til. Godt spot, Isko. Wow. Klarer du den nu, føler mig? Ja. What the fuck? Hvorfor er det, du bare skamer hver eneste level? Åh, man skulle crouch. Ja, jeg fik noget også checkpoint, så. Hvor er I henne? Ja, den var jeg inde ved.
Der skal man ikke hen. No. Hvor er I henne? Skal... Jeg svømmer. Og jeg tager venstre her. Det ser rigtig ud. Det ser godt ud her. Jesus Christ. Skal man åbne? Nej. Nå, okay, der kommer sådan en barriere. Okay. Det er nok lidt, ikke nemt at bade i vand, om vi bare. Ja. Oh my god. Ej, Isco. Har du klaret den? Nej, hvor kommer du på Isco? Hvad så? Nej! Han stod bare, han var bare midt springen. Jeg kan ikke gå noget, men fuldstændig forskel. Jamen, er der større nar her, tror vi, man skal den her vej? Jeg ved ikke, jeg ser lobbyen, og jeg kan ikke, mit spil er stadig frosset. Afgespilen? Altså, så er det om vi skal starte igen. Fordi zonen... Jeg bruger alt min hukommelse lige nu, bare. Zonen er også lidt på vej. Man kan se, hvis du tog på noget mappet, så kan man se zonen nærmere sig. Find ud af, hvad man skal nu, Fie. Ja, tak. Og så vi kan nå at, bare lige nå at komme igennem banen. Okay. This way. Over here, over here, over here. This way. Kom her ind. Så venter vi lige. Så er barrieren væk. And then we go this way. Wait a minute. Vent, what? Ow. Whoa, hvad? Jeg lige får besked på Discord og Isco. Okay. Man skal ikke røre sin ramstik, når computeren er tæt. Jeg vil ikke lige... Der er en knap derinde. Kan man nå at trykke på den, måske? Altså, jeg er nede ved en bus. What? Ja, ja. Okay. Der er også en knap hernede, tror jeg. Det er faktisk svært at komme ind i den der bus. Okay, jeg kommer lige. Okay. Det var ikke så svært. Men nu er jeg inde i bussen. Hvad sker der så? Fuck. Jeg ved ikke, om man skal noget ind i bussen. Skal man vel nok næsten. Nå, okay, ja. Jeg kan ikke klare dette hop. Det er dernede, man skal. Jeg har klaret den. Okay. Og zonen... Zonen, den kommer nu, fi. Jeg er inde i zonen. Nej. Nej, du er level 14. Oh my god. Den der bug, den er så... den er så træls. Jeg klarede den igen med en fejl. Den med bussen der, det var... det er tredje gang, du siger. Ja. Skal vi prøve at speedrun den så? Gider du load det lort? Jamen, jeg prøver da. Det loadede der. Loadede der da. Der da. Er du inde i sko? Han er inde. Skide godt. Nu er vi også trænet. Jeg mener. Ja. First try. Zero deaths. Vi kommer stadig til at dø. Nu lader jeg lige kønne. Er det ikke bare den her, man skal ned? Du skal bare lige den her vej her. Og jeg tænker, vi skal finde en anden mikroskop i skraldespanden, tænker jeg. Jamen, det er den. Han det... tager den tvål af han. Den... Højere, højere. Måske lige herovre, ja. Ej, måske lige den der. Så tænker jeg, vi skal igennem en af de her... Ja, det kunne jo være den over ved Nufi der. Det kunne jo godt være, det var. Det var den. Ej, der er en nisse hernede. Nej. Må ikke se, man skal løbe ind i ryggen på den? Jo, det skal man sikkert. Lige tage ham bagfra, det er lidt fræk. Jeg kan ikke komme ind. Jo, Isco. Har du det problemet med? Jeg glider ned langs væggen. Hej, Nufi. Vil du selv, eller? Nej. Vi venter her, hvor vi skal bait trap, så jeg tænker, det skal jeg måske lige gøre for dig. Jeg kommer ikke igennem. Hvad sker der? Jeg sender dig vid. Jeg kan godt bait den selv, mand. Jeg er en stor dreng. Okay. Jeg går lige tilbage. Jeg er død. Det er lige mig. Er du en stor dreng, eller hvad? Jamen, jeg offrer mig for jeres skyld. Det er skide godt. Det er lidt heroisk også. Det er lidt smukt. Jeg skal bare springe min vej ned. Nej, det er forfærdeligt. Skal du ikke gøre det? Ja, det er nok. Det er rent nok. Den er kan god. Kan man ikke gøre det? It's very good this one, yes. Bare hold til venstre, det er derfor. Is. I'm in the boss. Jeg tror bare, jeg lader være med at røre noget, så kører jeg det ned. Jeg er ved level 14, dreng. Det fungerer ikke. Hele vejen over. Okay, Isco, kom. Vi kan gøre det sammen. Jeg tager dig i hånden her. Nu er vi blevet den store. Hop. Fald ned. Du skal... Her, kig på mig. Nå, okay. Du kan også bare tage den. Ikke hop. Nice.
Og skal du ind i bussen dernede? Ej, jeg glider på det der trin der. Ja, en god idé, det er, når du er nede, så hold S inden, så du har så lidt fart på muligt, så er det nemmere sådan timehoppet. Og S, det står ikke for speed. Nej, det står, slow. Det står nemlig, det er rigtigt. Okay, du får ikke nok fart på, at det overhovedet kan komme over, altså. Jo. Man får for meget fart, jo det. Det er det der med, at man hele tiden bouncer ind i toppen, eller et eller andet. Ja. Welcome. Så, ja, jeg ved ikke lige, hvad man skal, men jeg tror, jeg kunne få, at man skulle på det mere. Åh oh, for... nej, det her jeg fejler. Ja, yeah. Det er set før, for. Men, okay, hvad er så her? Jeg ramte næsten den første blæf. Jeg hopper nemlig tilbage, det er det. Wait a minute! Der er noget under. Under? Ja, nede til højre. Hvis du kigger baglæns, kønne. Ah. Ja, det går sgu ikke bare, det er sådan, ligesom det deroppe. Det kunne godt. Der er en rifttop. Ja, den er bait. Okay, godt nok. Hvor er der faktisk har været hernede? Nej. Jeg har I sgu heller ikke endnu. Nej. Op den ene, okay, jeg kunne godt tænke at komme ind. Og der er en tørp mere. Der står. Go back to the trap tunnel. You can go through the first trap on the left. Okay. Du gør det på nummer 2 derovre. Så på den her skal du hele vejen over. Oh my god. Oh shit, jeg har glemt en task. Okay, han er bait. Wait. Men du skal kaste meget under dig. Meget under dig. Det skal du. Ja, så alle input, kast den meget under dig, for så kan du sådan nemmere... Jamen, jeg kan ikke. Jeg tror, han har lært det. I hvert fald de to første. Der skal mere bag dig, den der. Så du bliver skudt længere frem. Ui. Har du det godt nu, Fie? Jeg skal en mellemting der, så er jeg der. Der må jeg sgu indrømme, om jeg fik en idé. Oi, jeg er inde. Baitede jeg trapsene for dig, eller? Nej. Nå, okay. Jeg røg direkte ind. Okay, jeg skal lige over igen. Men please lad være med at smide mig ud her. Okay. Kan det. Okay, du skal bait den sidste. Det kan du godt. Klarer du den? Nice. Ja. Så skal du bare lade med at dø, for det er ikke noget checkpoint derovre. Du skal igennem riften. Men jeg venter lige på Nufi. Nufi Gaming. This is shit. Ved du hvad der sker, hvis jeg søger til lagmagen? Der får du bare healing. Den nummer 2 input, Nufi, du kaster den alt for langt bag dig. Den skal med under dig. Er man det? Ja. Yep. Jeg var ikke helt forstændt. Jeg har ikke lyst til nummer 2 eller hvad? Ja. Meget nemmere. Kan man gøre det? Jeg ikke sætte en barriere op den her gang. Åbenbart ikke. Han var der på den sidste map. Han blev lazy den her gang. Det kunne man godt. Wow. Sjov. Skulle lige prøve at fælde til det andet hop. Okay, og du er bare mister perfekt eller hvad? Ja, jeg er fucking perfekt. Altså, jeg er ret sikker på, at det er nemmere end det andet. Ja, måske. Jeg tror, det er lidt svært for Isco. Kønne, hvad skulle det ud for? Jeg vil faktisk prøve at gå på nummer 1. Kan jeg... Ja, jeg kan ikke impulse dig her. Nej, det kan jeg nok ikke. Jeg klarer den også nu, nej. Det gør jeg ikke, Kønne. Og min næse klør helvedes til. Det er helt okay. Fuck off. Gør jeg det også bare. Hvordan? Finde hvordan? Du skal... Okay, skal jeg prøve... Jeg kommer... Se her. Vi ser hvordan jeg... Den skal en del bag ved en. Og så løb, og så hop. Så får du meget mere speed på. Og så skal du... Hvis du hoppede der, så tror jeg den var der. Yes. Og så skal... Ja, lidt eller det samme, bare... Ja. Yeah. Husk at hoppe måske også, Mel. Jeg hoppede!
Det... Jeg røg for højt. Ja. Hvad på? Yes. Yes. Kan du finde... Og bait kan du godt finde noget af. Du bliver simpelthen nødt til at gøre det for mig, for jeg tør ikke. Okay. Så spiller jeg mærke for noget lige. Okay, vent lidt. Jeg skal have det hele på en gang, ellers dør du, hvis du løber derind. Jeg tør simpelthen ikke andet, fordi jeg klarer ikke det der igen. Jeg gør det. Very good at this. Thank you. Oh my god. Ikke løb. You're very bad at this. Ja, ikke løb. Ikke løb. I score. This is very confusing. It's not me. Go. Wow, Isco var sidste mand, der klarede det. Lol. Level 15. Altså, jeg tør ikke gå igennem den der portal derovre. Jeg tror, der er en death barrier lige omkring den. Næh. Jeg går ind igennem. Hvor er du henne? Uffe? Jeg var level 1. Jeg genstarter lige først. Nej, jeg var level 3. Nå. Men nu er du ikke se... Jeg står på et checkpoint, eller? Jeg har ikke bare det. Det er godt, men ikke kan. Jeg tror ikke, du kan. Nej. Tror jeg heller ikke. Det var så dumt, hvis jeg gjorde det samme to. Ja, lidt. Found a button. Måske har den åbnet, den har sikkert fjernet en barrier her så nu. Eller sådan noget. Måske ikke ind til fan, det er ikke sikkert, men... Jo, det havde den. Okay, det er samme som sidste disco. Der står også Isco, lol. What the hell, så står Isco lige navn der. Okay, hvad åbner den så? Håber den noget andet også? Han har skiftet den der portal ud, som nu fik igennem. Jeg kan komme ind i et eller andet her. Er det rigtigt, jeg er inde i nu? Prøv at hoppe ind i portalen. Jeg har fundet den. Jamen, jeg fandt den også, ja. Okay, den er på den anden side. Du skal over på den anden side nu. Special thanks to Cinep spiller. Må jeg lige blive færdig, mand? Undskyld. Skal vi ikke lige have med, eller? Vi skal lige have Nufi med. Solen er engang på vej nu. Skide godt her. Hvad skal jeg her? Om på den anden side af vulkanen. Ja, jeg viser dig lige Nufi. Nu bliver jeg fundet ud af det. Nå, okay. Wow. Special thanks to Master, please! Oh my god! kommer lige grief fra hele holdet. Og så her. Send me på... Nå, GG room. Creative hop. Det ville ærgerligt, hvis der var en land... Hvis der var en land... Jeg ikke lade at komme op til. Det kunne være sjovt, hvis der var en eller anden hemmelig vej om bag noget af det her til et ekstra level, og du kunne gå tilbage i Creative Hop. Men det tror jeg ikke, det er tilfældet. Du spillede ud mappet 4 gange. Ja, jeg tror du... Helt vejen igennem. Speedrun. Ja, vi har lige klaret mappet 4 gange, faktisk. Vi er så hurtigt, er vi. Ej, det var godt, men det var lidt anderledes end det første, Isco. Der var du så ikke med en Ufi. Nej. Men det var ikke... Jeg synes også, det var lidt anderledes. Ah, det var godt. Okay. Vandfald. Man skulle ikke noget med et vandfald. Ah, det er rigtigt. Det er faktisk... Du må da være skønt, at man er blevet solo. Ja. Det er faktisk meget sjovt. Det kan være, han laver en træ på et tidspunkt, og så må vi lige se nærmere på det. Hvis det var noget. Så stemmer jeg for, at vi to bare spillede det alene, Isco. Hvem skal så bait jeres traps? Og så ligger vi det op på kønnes chat. Eller, ja. Åh. Jeg var stemt ud i gruppen. Vi har overtaget kønnes. Åh nej. Åh no. Lige den dag, der overtager vi lige, så lægger vi op. 500 likes, hvis I gerne vil se mig og Isco spille. Hallo? Nej, jeg vil også gerne være med. Wow.